Jeg er begyndt. Ole, ole, ole. Du skal stille dig derhen. Fuck, den bliver været med helt sort for kig. Fuck, det ryger jo godt. Vi er fandme dem, der løber herhen af. Prøv at kigge på det. Der røg her. Åh! Så går vi hen af, hvor det er. Så går der hen af lige så stille. Det her røg, det lugter. Vi snart røg hele galten til for helvede. Skal vi ikke snart til at løbe? Hva? På scenen. Skal jeg prøve at tage den op? Ja. Er det kærvarme? Den smelter fandme. Lu. Stil dig herind, stil dig derhen. Så der derhen af, der kan man overhovedet ikke se dig. Kommer der en bil. Skal vi til at skride? Altså, det går ikke til at skride. Skal vi slukke den? Ja.